Ja, lad os sige, det var Niels Ebbe, der var tynd. Jeg laver lige en instruktionsvideo, så han skal ikke lige lukke putten. Så den der. Nå, Anders, kan du huske at lave et cockpit-check? Ja. Må vi høre? Ja. Så skal du ikke lige lukke putten, fordi så kan jeg ikke filme. Ja. Ja, vi laver en lille undtagelse i dag. Nu lukker hunden derom. Nu når du er spændt fast. Så får vi bremser. Bremser låst. Rem. Instrumenter. Højdeholderen, den har ikke så godt. Den er på 0 igen. Det var radio. Vi lukker hovedet.